Så vi kom ud på lageret her hos T-Shop. Lige nu har vi sgu gang i end of season sale. Det betyder, at lige nu har vi flere tusind ordre om dagen, og alle dem, der handler ind på T-Shop lige nu, de benytter næsten alle sammen vores end of season sale. Det er T-shirts, det er helt vanvittige priser, det er skjorter, det er bukser og det er hættetrøjer. Klik på linket for at hoppe ind på T-Shops end of season sale. God fornøjelse.